Mormor? Hej. Du står med lille Stargaze. Det gør jeg. I en ny børnekjole. Den er bare så yndig. Prøv lige at vente den om en gang. Vil du sige, den er cremefarvet eller champagnefarvet? Eller hvad vil du sige? Jeg vil sige, den er mere over i champagne, men den har også et strejf af lyserød. Den, jeg går lige helt tæt på, så du kan se. Den har jo til. Prøv lige at løbe skørtet, så vi kan se, hvor mange lag der er. Et. To. To lag og et dejligt kor med streg i. Ja. Hvis man skal have rigtig strut under den her kjole, så skal man have et skørt indenunder. Det skal man. Ja. Og vend den lige en gang rundt, så vi kan se lynlås bagi. Yes. Ja, en lynlås bagi, ja. Og den går fra størrelse 4 til 5 til 10 til 11. Ja. Ja. Og så glemte vi at nævne de der små guldstjerner, kan du se dem? Der er både stjerner og måner, vil jeg lige sige. Det er jo en ren drømmekjole. Det er Stargaze-kjolen. Ja, det er det. Og så er det jo i guld, de små stjerner, og de er forskellige størrelser, men de chancerer jo lidt, når lyset falder i dem. Ja, det gør det. Det kan man godt se på videoen. Så. Det er bare så fint. Så en prinsessekjole til prinsessen. Ja, det må man sige. Ja. Gid man var prinsesse i den alder. Ja. Vi ses hos lille Malene. Ja, hej hej.